sådan inspirationsmæssig indsprøjtning, at det kan mærkes den dag i dag. Thank you very much for your kind applause. And now for our next number, we would like to play an original composition of mine called Now See How You Are. Oscar Pettiford and I and Jan Johansson. That was 12 years ago. With Anders Derp was the impresario, and we made the music. And it was a very good idea too, because there was no place to play jazz in Copenhagen, and we weren't looking for any money or anything like that. It was just to be able to stay in Copenhagen and stay at home with our wives and children and to play music. Flere amerikanske jazzkunstnere slog sig ned i Europa i disse år. Mens Getz og Pettiford boede i Danmark, havde den berømte bop-pianist Bud Powell bosat sig i Frankrig. Thank you.
Rækken af kunstnere, som kom til at optræde i Montmartre igennem Store Regnegade-årene, er lang. Den spænder over modernister og swingmusikere, avantgarden og bluesangere. De mere traditionelle orkestre måtte man opsøge andre steder i byen. Igennem 60'erne var det toneangivende instrument til nordsaxofonen. Tegneren Claus Albrechtsen var en flittig Montmartre-gæst. Her er i hans karakteristiske streg nogle af tenorsaxens hovedpersoner i perioden 1959-1974. Det er Dexter Gordon, som akkompagnerer. Også andre instrumenter end tenorsaxofonen kunne høres i de sene nattetimer. I en lang periode og indtil sin død boede violinisten Staff Smith i Danmark, hvor han lærte både vores hjemlige violinspillere, såvel som rytmegrupper, noget om swing.
af kolossal betydning for dansk jazzmusiks høje stade blev tilflytningen af tenorsaxofonisten Dexter Gordon. Gordon opnåede på kort tid at assimilere sig i det danske samfund og blev en folkelig, populær person, når han ombord på linje 8 på vej hjem til Christianshavn kunne bede om en ligeud på dansk ovenikøbet. Dexter Gordon fik hurtigt samlet en trio af musikere, som kunne give ham den rette baggrund at arbejde på. Med valget af Niels Henning Ørsted Pedersen var den unge, talentfulde basspillers vej til et internationalt gennembrud rykket betydeligt nærmere. En anden amerikansk indflytter, pianisten Kenny Drew, blev også ankermand i trioen, og endelig fik trommeslageren Alex Riel mulighed for at udvikle sit store talent i samarbejde med Gordon. Riel foretrak i nogle år beatmusikken, så i denne optagelse med Dexter Gordon er det Ole Strenberg ved trommerne. Og spiller vi nu en komposition fra den meget slippery trombonist Benny Green. And this one is called I Want to Blow Now. I Want to Blow Now. Kenny Drew. De sidste store musikere, som kom til at sætte sit præg på Montmartre i Store Regnegade, blev den herboende amerikaner Ben Webster, som indtil sin død optrådte i Montmartre utallige gange. Her skal vi opleve ham en aften i samspil med Finn Sieler og Charlie Shavers. Rytmegruppen er dansk og består af Niels Jørgen Sten ved klaveret, Niels Henning Ørsted Pedersen bas og Jørgen Elnif trommer.
Let's just play some dirty old blues. I'm for Dave. Eat your mom. Thank you.
Så er vi igen tilbage ved åbningen i september i Nørregade. Charlie Mingus er på scenen, og det halve København er mødt op for at kigge på og tage pejlinger, går det nu denne gang. En ting kan fastlås i dette øjeblik. København har igen fået et Montmartre, denne gang af international størrelse, og holder man den standard, som er anslået fra starten, vil jazzpublikummet og musikerne være sikret fast opholdssted et godt stykke ind i fremtiden.